is it? Yeah. Oh, yeah. That's it.
Ja. Altså, jeg vil ud og klippe dem af om aftenen derhjemme, og så sætter jeg min spand vand. Nå ja. Yeah.
Ja. Jeg gemmer dem for, at du kan give dem til kødet. Prøv at se. Det er ikke for højt, det skal godt. Så synes de er godt. Det er jo dig, der skal give dem til den. Det er ikke mig. Kan du have flere kød? Hej, bok. Kan du ikke? Ikke løb efter dem. Vil du give dem flere kulderød? Yeah.